Halløjse, goddugudinde, og velkommen til. Mit navn er Tony Skjold, og i dag der skal vi simpelthen endnu engang spille noget Planet Zoo. Og det er værd at være noget tid siden efterhånden, men jeg har sagt til mig selv, at jeg gerne vil prøve at spille mere af det. Og derfor så skal vi prøve at spille igen i dag, og til jer, der ikke har set sidste afsnit, goddugudinde, så går det her ud på at starte sin helt egen zoologiske have. Og det skal jeg lige sige, goddugudinde, at jeg håber, I tager super godt imod det afsnit her. Eventuelt smid et like, deler I med nogen, I kender, og så eventuelt smid en kommentar ned i kommentarfeltet. Jeg har gjort noget siden sidst, goddugudinde. Sidste gang, der startede vi denne her, Pandaparken. Den har nogle glade kunder, den har noget indtægt, den har lidt af hvert, ikke også? Men realiteten, det er, at denne her park går i minus, og jeg har valgt at lave en ny park. Jeg har valgt at lave en ny park, og jeg glæder mig lidt til at sådan, og vise jer den, fordi jeg har arbejdet sådan meget på den. Men nok ikke så meget, som man kan forvente, men jeg arbejder meget på den, og den hedder Bambusparken. Og nu skal I bare se. Fordi kommer vi ind i Bambusparken, goddugudinder, så bliver vi mødt af synet af glade gæster. Fordi hvis vi går hernede, bum, nej, ikke den bedste park, vel? Guess, happiness, den er næsten fuld. Men som I kan se her, vi får indtjening. Lige nu så går den ikke opad, vel? Men vi får plus indtjening det meste af tiden. Jeg er på 62.000 lige pt. Og da jeg var færdig med det her habitat her, så havde jeg kun sådan, 10.000 tilbage. Så den her, den går i plus. Vi kan lige prøve sådan at speede op, så kan vi se på det. Venter. Så går den i plus, så går den i minus, så går den i plus. Den skifter sådan lidt op og ned hele tiden, men den går opad. Den går opad i sidste ende. Og ved hvad, goddugudinder? Jeg har masser af ting her. Jeg har masser af de her kalkuner, hvad jeg lige vil sige, det passer ikke. De her påfugle, dem havde vi også i sidste episode. Og jeg har brugt rigtig, rigtig mange af de her conservation credit, yes, på ligesom at købe nogle af de her påfugle her. Og det er faktisk sådan, hvis vi prøver at gå herind i animal trading, gå ind i store, så kan jeg se, jeg har kun gyldne påfugle herinde, og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre med dem, fordi umiddelbart, så kan jeg ikke sådan sælge dem videre. Jeg ved ikke, om det er, fordi de er for unge endnu. Det tror jeg lidt, ja. Så skulle vi ikke gøre det, at vi starter med at sætte alle dem her fri i vores habitat her. Og så håber på, at vi efter, når de er blevet voksne, kan sælge dem. Og fordi det er sådan conservation credit. Ja, fordi det tænker jeg, det er værd altså. Det var simpelthen alle påfuglene, og prøv lige at se dem. De er så nuttede. Ej, der ligger hømmer ud over det hele. Se den der, den løver, man. Har godt nice. Åh, hvor du nuttede. Gider jeg lige slappe af, men okay, de der, de larmer ekstremt meget, men prøv lige at se, hvor nuttede de er, de der sådan påfugleunger, ikke også? Og som I nok ser, så har jeg købt sådan lidt af hvert. Jeg har købt en blå påfugle, en grøn påfugle, en hvid påfugle. Jeg har købt alle mulige farver. Og jeg tænker, i dag, så skal vi udvide med endnu en, hvad skal man sige, indhegning. Og det skal være et lille dyr. Et lille dyr som påfuglen. Men prøv lige at se den her indhegning. Jeg har valgt, nu skal jeg lige vise jer. Jeg har valgt at lave usynlig indhegning. Det er usynlig indhegning, det sådan definerer sådan set bare, hvor der er, hvad skal man sige, et habitat henne. Men for at det her usynlige indhegn virker, så skal man sørge for, at dyrene de ikke kan svømme over. Så hvis vi har valgt krokodiller eller et eller andet, så var hele parken oversvømmet med krokodiller. Men eftersom påfugle, de umiddelbart ikke kan svømme, så kunne jeg ligesom lave det her, den her voldgrav, eller hvad vi kalder det. Og jeg synes, det ser mega godt ud. Okay, så hvis vi nu starter herover eventuelt. Skal vi ikke lave sådan et kæmpe habitat her? Jeg tænker, det er et godt sted. Dog, inden vi gør det, lad os lige se her. Habitat 2 mangler cleanliness. Og så den er ikke særlig ren. Altså, jeg vil sige, den er ren, ikke også? Jeg vil sige, den er ren nok, men åbenbart ikke, vel? Åbenbart ikke, det er så finere. Jo, nu bliver den ren. Okay, så finere. Det skal vi slet ikke til at se. Nogle gange så kommer der, hvad skal man sige, nogle fejl, med at de ikke kan gå over i de her bygninger, selvom de godt kan. Det må vi bare leve med, ikke også? Det må vi bare leve med, og så lade som om de der fejl, de ikke er der. Øj, hvad er der med dyret? Åh, nej. Call vet, den er ved at være syg, eller hvad? Disease? Nej. Okay, så den, vi har lige kaldet en vet, som er sådan en læge. Men i hvert fald, lad os prøve at kigge på de dyr, vi gerne vil have. Jeg tænker, vi har 200 af de her sådan special points, ikke også? Men vi kunne eventuelt også bruge bare nogle normale monetas på det, fordi vi har 62.000 pt. Hvis vi tager species, og tager den fra, boop, og vi tager det her og slår den fra, boop, og så filter, og filter, hvad kunne så være meget interessant at få i vores park? Jeg har valgt at bygge endnu et sådan vethus, kan vi kalde det, så et lægehus her, dyrlægehus. Og grunden til det, goddugudinder, det er lidt, at hvis vi skal hele vejen herover hver gang med de syge dyr,
så er der lang vej, ikke også? Og det er sådan lige pt, så er der 9 forskellige dyr, der ligesom har en eller anden form for sygdom. Og det skal vi selvfølgelig have ændret på. Så lad os lige se her. Sue. Vi hyrer simpelthen en mere vet. Og det betyder, at vi har 3 af dem pt. Og vi håber lidt, de bruger den her tæt på. Det giver lidt mening, hvis det gør, ikke også? Aha, 8 syge dyr. Åh nej, inspektor kommer om 11 måneder. Det betyder, at har vi nogle syge dyr om 11 måneder, så er det et problem. Hvad med, at vi købte et kinesisk skældyr? Tror jeg, man kalder det. Den ser meget cute ud. Jeg kan godt lide den. Den kan være i vores tropiske habitat. Det er meget godt. Det havde også lidt forventet, ikke? Den kan være op til 3 males, op til 3 females. Og der kan være max... Hvad? Max 3 at være i en gruppe? Okay, så det ved jeg ikke, om det betyder, om der kan max være sådan 6 af de her ikke billedyr, men sådan skældyr på en gang, eller hvad der kan. Men i hvert fald, jeg tænker, vi tager dem. Habitat. De skal ikke have særlig meget skat i forhold til en påfugl. Lad os lige prøve at se. Påfugl, hvor er du henne? Nej, den skal faktisk have dobbelt så lidt length requirement. Der skal den have 312. Og hvis vi går tilbage til billedyret, sådan her, der skulle den vist have sådan 180, tror jeg det var. Så lad os se her, billedyr, sådan, bangolin. Og så jeg tænker, hvad hvis vi køber en, der er mega god? Åh, den koster vanvittigt meget, den der, hvad skal der ske? Og så der er faktisk ikke særlig mange billedyr. Er der nogle gode nogen? Der er denne her, size gene. Jeg ved ikke, hvad det sådan er til, om den så ikke bliver særlig stor, eller hvad vi er ude i. Men jeg tænker, den her, den køber vi. Adopt, bum, så den købt, Og hvad for en skal vi så købe? Du har en han, vi købte der. Der er faktisk kun den her hund. Vi bliver nødt til at købe den, fordi det der er den eneste hund, der er. Reproduction in captivity. Difficult. Nej. Vi får rigtig, rigtig svært ved ligesom... Og hvad skal man sige? Få flere af de her, hvad skal man kalde det, skældyr? Jeg ved ikke, om man kalder dem skældyr. Det ligner skældyr, men i hvert fald... Vi får rigtig svært ved ligesom at udvikle dem, eller få flere af dem osv. Men jeg tænker, det er ok. Der står ikke rigtig... grade 2 climb proof. Okay, så de kan simpelthen klatre. Og samtidig med, så skal det også være et tier 2. Lad os lige se. Tier 2. Not climbable. Og så den der kunne vælge, fordi den er tier 2. Så jeg tænker, hvis vi nu valgte at sige, at vi tager glasset her. Gør det hertil. Det vil jo selv ikke være hele vejen hendes vejen, gør det vel? Nej, det gør det ikke. Okay, så hvis vi nu tager den 8 lang. Og så bare kører herhen af. Nej, den skal ikke snap. Kan den stoppe med at snap? Er det... Nå, vi skal den længere ned. Nej. Okay, så ved du hvad? Vi gør bare sådan der, uden grader overhovedet. Så lad os få vores sådan 3 dyr herind. Lad os lige se. Ammon storage. What? Vent. Hvorfor er de der bæltedyr ikke i min storage? Har jeg ikke købt dem der? Dem har jeg da købt der, ikke? Nej, goddag. Dyrene er ikke i min storage, fordi de først skal ind. Slap af de der, de larmer, man. Og så jeg håber på et tidspunkt, vi kommer sådan væk fra de der påfugle, fordi de larmer ekstremt meget. Ja tak, vi har simpelthen klargjort, eller færdiggjort, kan jeg nok nærmere kalde det, en research. Og det er sådan, jeg har fundet ud af, hvad man researcher siden sidste gang, goddag. Man går ned i suge hernede. Så går man herhen i vet research, og så kan man search alt muligt. Og jeg har blandt andet searchet på den der bakterie, som påfuglene får mange gange. Den der Campylobacteriosis. Yes, det er en ting. Den har jeg ligesom søgt på, så er nogen, der udforsker den. Udover det, så har jeg også udforsket på som påfugle generelt. Indisk påfugle, vel og mærket. Okay, så det var det, ja. Nej. Hvad er det? Jamen, hallo, som dig. Sådan, say hello, bum. Det er fordi, jeg ligesom havde sorteret det efter et eller andet mærkeligt dyr. Men prøv lige at se her, goddag. Jeg har samlet alle de voksne påfugle, der er. Jeg har så også lige samlet den her. Men alle de som voksne påfugle. Jeg ved ikke rigtig, trade. Vi kan vælge at trade den. Jeg ved ikke, om det koster trade price. Hvad normalt for en påfugl? Skal vi sige 50? Ved jeg, vi siger 35. Skal vi gøre det? 35. På den der, og så 50 for dem her. Alle mine påfugle er ligesom sat til salg. Nu må vi se, om nogen af dem bliver solgt. De vil sætte sådan salg i en time. Christian kan ikke finde research center. Ja, det kan vi godt sige. Vet research er completed. Nice nok, man. Det betyder, at vi kan... Active disease. Det er det. Lad os søge på den. Skal vi ikke gøre det? Vi har dig der, du kan søge der på. Du kan søge der på. Bum, så har vi lige... Vi har en... dig der, du skal søge på den. Du skal søge på den. Vi har nemlig nogle stykker, der kan søge på lidt af hvert, men jeg kan ikke huske, hvad de her de gør. Det er nok nogen, der er i gang med at arbejde, eller hvad?
Jeg har ingen anelse omkring, om det er godt at sætte dem til at sådan researche alt muligt forskelligt. Men nu er det gjort, ikke også? Godt og godt. Nu er det gjort. Og så lad os se her. Jeg har lavet mit habitat, så det ikke fylder det hele, ikke også? Vi har plads til endnu et dyr herhenne. Fordi dem her, de har nemlig ikke brug for særlig meget plads. De her bælledyr... Hvorfor siger jeg bælledyr? Det er ikke bælledyr. Er vi enige om, det ikke er bælledyr? I hvert fald, gutter og gutter ned. Skriv lige ned i kommentarfeltet, hvis I ikke også mener, at det her det er nogle skældyr. Er det ikke det? Det vil jeg tro, det er. Okay, så bum. Så har vi dem på plads. Så speeder vi lige siden op, så de kommer derhen. Jeg har en del af de der vets der. Jeg skal lige sige. Jeg tror, jeg har 5 eller 6 stykker af dem. Så det er jo bare dejligt. Sådan, bum. Hvad? Can access. Det er fint nok, det skriver det, fordi i teorien, så de finder jeg nok hen ad vejen. Prøv lige at se de små nuttebasser. Hold løjse med det her, mand. Og prøv lige at se. Jeg synes, de er nuttet. Jeg synes, det er rigtig, rigtig nuttet. Men vi skal have lavet deres habitat, for lige nu, så er tingene ikke, som de skal være. Det kan vi se herovre. De har brug for noget rock, i teorien. De har brug for noget soil. De har slet ikke brug for græs, og de har brug for lidt... Eller lidt longgrass og lidt sådan shortgrass har de brug for. Okay, så lad os lige se her. Hvis vi tager terrain, tager og hopper det en lille smule nogle steder. Lige gør sådan her. Og så lover det andre steder. For eksempel lige her. Så har vi det rigtig bulede landskab. Og det tænker jeg, det vil de gerne leve i. Og lad os se, god og god dinner. Er det ikke blevet en enorm gods? Vi har simpelthen lavet... de her skældyrs, eller hvad man nu kalder det, deres habitat. Næsten da. Fordi det, de mangler, det er hard shelter. Og vi skal selvfølgelig give dem noget hard shelter. De har masser af plads at gå på. Prøv at se, de har meget mere plads, end de har behov for. Vi kunne skære det her over i to, og så havde de stadigvæk masser af plads. Men jeg tænker, vi skal være en suge med god fremsigt til dyrevelfærd og alt det der. Vi skal være gode til ligesom... At dyrene, de skal have god plads, ikke også? De skal have mega god plads. Men, der er en ting, vi lige skal ordne. Fordi, der er jo nogle af de her dyr her, der larmer. Og ikke kun larmer, de er også blevet store. Som I kan se her, den er blevet store. Blup! Når det er sådan, at de er store og de er gyldne, så plejer jeg bare lige at proppe dem herover i. Blup! Fordi så er de nemlig blevet voksen siden sidst, jeg tjekkede. Gylden, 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 gylden. Man skal nemlig sørge for at holde bestanden nede. Der må max være 4 males. Research. Ja tak, research complete. Nice, man. Woo. Så lad os se, hvor langt er de. Okay, så den er en tredjedel, den er den næste færdig, og den er en tredjedel. Okay, så hvis vi nu tager dig... Hallo? Hallo, så slapper vi lige af, ikke også, Carl Martin? Jeg skal nok sørge for, at de får et shelter. Åh nej, I kan se, det her, det går ikke særlig godt, vel? De her, de er ved at gøre oprør af... Der er ikke noget abuse af... Der er ikke noget... Nej. Okay, så de her bælledyr, de skal være glade. Bælledyr, eller bælle... skældyr. Okay, så lad os se, hvad mangler de? De mangler et shelter, ikke også? Det er det eneste, de mangler. Ellers så har de sådan set alt. Okay, så lad os få dem et hard shelter. Hard shelter, habitat. Hvad skal vi give dem? Jeg tænker bare sådan et her. Og så eventuelt lægge det herover. Sådan. Bum. Så har de hard shell. Nej. Måske vi burde lige fikse den der. Vi burde lige fikse den der. Altså nu gør jeg sådan der. Aha. Eventuelt så den ikke har ankle på. Hvide. Og så sætter. Bum. Så den er ned mod jorden. Sådan. Det der, det er deres hard shelter. Så har bæltedyrene ligesom et hard shelter. Nu kan jeg godt gå hjem. Smut hjem med jer, siger jeg. Smut hjem. Hjem med jer, mand. Okay, så jeg ved ikke rigtig, hvorfor de her de bliver. Er det, hvad er de sure over? Jeg vil gerne lige vide, hvad er det, de er sure over? Vores bælledyr, de har fået... de har fået hus og hjem og alt det der. Lad os lige... Hallo, bælledyr? Der. Nej, skældyr. Der er du. Så den er sulten. Det hjælper selvfølgelig heller ikke, når man ikke fodrer sin dyr. Det gør det da ikke, Torben. Så lad os se, om vi ikke fodrer dyr det. Og så den skal have... Waterball? Det skal være en lille en, skal det ikke? Det skal være en lille waterball. Altså, hvis nu... Shift, så... Hvis vi eventuelt gør det her på... Ej, det er sødt. Okay, så hvis vi sætter en waterball... Lige her, ikke også? Er det fint, det der? Jeg tror, det er fint, det der. Okay, og så samtidig en football. Den kan vi sætte et andet sted. Måske herhen i skyggen. Ja, yeah, sådan er bum. Så har vi en waterball, og vi har en football. Football. Yes! Nu må de meget gerne smutte hjem. Nu mangler vi bare lige at fylde vand i og mad i. Lad os lige se. Call keeper to habitat. Og call keeper to... Okay, der er allerede requested. Fantastisk, mand. Nej. Zoo research complete. Ja, tak. Det er sjovt, jeg bliver ved med at fjerne... Øj, de larmer, men jeg bliver ved med at fjerne på fugle, der er gyldne kvalitet, ikke også? Og de kommer bare igen. De kommer igen hele tiden, men det er selvfølgelig, fordi der er nogle af børnene, der er gyldne, som vi har valgt ikke at tage ud fra. Men lige nu,
så er der ingen gyldne voksne, er der? Nej, ikke umiddelbart. Så de kan muligvis ikke producere gyldne voksne mere. Jeg er ikke sikker. Kan jeg ikke finde research? Det er fint nok. Okay, så lad os se her. Hvordan har de... Er sådan håben? Håben er ikke gået væk endnu. Hvorfor er de ikke gået væk? Har de ikke alt, hvad de skal bruge? Lad os lige se på de nuttede sådan dyr. Nutrition. Det er et problem. Lad os lige prøve at spise fremad og se, om det er sådan... Om den forhøjes. Det gør den ikke lige frem, vel? Overhovedet ikke. Hvorfor er den ikke nok nutrition? Nej! Diet of dehydration! Nej! Prøv lige at se den! Den overlevede ikke, Gunnar. Den overlevede ikke! Vi var så tæt på. Men den overlevede ikke, Gunnar. Ja. Nej! Det er vi nok. Call vet. Vi er nødt til at få den fjernet. Og tænke fremadrettet. Det var mig, der var en dårlig dyrepasser. Hvad man nu kalder det. Nej. Vores første dødsfald i zoen er der. Og nu er den væk. Og så ved jeg ikke rigtigt. Jeg ved ikke rigtigt med de andre dyr i den der habitat her. Hvordan har de det? Animals der? Animals? De har det fint nok, har de ikke? Kan vi... de er her. Den ene her. Hvordan har det den? Den har det meget godt. Den har meget godt, efter den ligesom fik nutrition. Den er ikke sulten, den er ikke thirsty. Jeg har sat så en well heroppe i stedet for, fordi den er 100 gange nemmere. Der. Inspector left. Report ready for visit. Ja, vi fik en lille, hvad skal man sige, bede. For ligesom... lack of space? Nej, det kan jeg love dig for. Habitat 4, den ikke har lack of space. Men fik en lille bøde, og grunden til det var, at der var nogle demonstranter. Der var også nogle protester, der ligesom stod ude foran vores habitat herover. Og det er der ikke mere, heldigvis. Så lad os lige se her. Research. Ja tak. Så vi har completed research. Jeg vil elske, at den ligesom lyser grøn i stedet for rød. Jeg kan ikke lide, den lyser rød. Eller eventuelt gul. Og så lad os se her. Hvad er der af ting at sørge, vi kan research? Jeg er i gang med at research den her bæltedyrs ting, fordi den ting, det kan vi få brug på et tidspunkt også. Vent. What? Har vi lige fået det der i gave? Vi fik research i gave, men nice. Gylden. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Hvis der er nogen af jer derude, der betyder, så må I bare gerne skrive ned i kommentarfeltet, fordi det er rimelig cool. Jeg overvejer lidt at købe de her Nile Monitor lizards. Jeg tror, det er lizards, ikke også? Og jeg ved ikke rigtig, hvad for nogen jeg skal købe, om jeg skal gå efter kvalitet, eller jeg skal gå efter prisen. Og vi går efter kvalitet. Der er nogle rigtig, rigtig gode nogle her. Og så lad os se her. Hvis vi nu starter med at se en hund, ikke også? En hund. Den der lige før, den var rigtig, rigtig god. Og så den der også, den er middelmod i alt. Den koster 150. Det gør vi. Bum, så er den købt. Og så lad os se, hvad der ellers. Så er der hænder. Der tænker jeg... jeg ved ikke rigtig, hvad for en af de her to, vi skal tage. Og vi kan eventuelt søge på hænder kun, kan vi ikke? Jo, age. Nej, det var age. Hænder, bum. Der er en hvid en. Den køber vi. Den koster kun 55. Ja tak, men vi har fået en hvid lizard. Fantastisk. Det er også masser af de der point der. Det tænker jeg er en god ting. Hvis nu tager jeg det der. Aha, point. Det er også en hvid lizard. Men ved jeg, vi lader det der være. Og så can find access. Så det vinder nok. Men vi skal lave et habitat til dem. Og jeg tror lidt på, at de skal ikke have særlig meget, vel? De skal ikke have særlig meget plads. Jeg håber virkelig ikke, de skal have særlig meget plads. Hvad var jeg købt? Jeg købte en Nile Monitor-agtig noget. Okay, så lad os se. Zoo. Plads. De skal have 300 kvadratmeter. Det er egentlig fint nok, fordi vi har masser af kvadratmeter her. Okay, så det kan vi godt gøre. Og ellers så temperatur. De skal have noget vand. Det kan vi også sagtens gøre. What? Prøv lige at se, Godokodinder. Den der sådan hvide lizard, den er meget større end den sådan... septi-agtige lizard er. Jeg ved ikke, om det er, fordi den er de hunden. Det tror jeg lidt der, men prøv lige at se. De ligger her, slapper af, chiller i regnen, som man siger. Og prøv lige at se. Jeg har lavet deres habitat, og det her habitat, det er meningen, det skal sådan se meget dødt ud. Fordi det er åbenbart det, de vil have. Men en ting, vi mangler, eller en ting, jeg ikke har bygget på endnu, det er, at vi mangler en vanddims. Og der vil jeg altid gå med den her fremover, tror jeg, fordi den hjælper virkelig på, på at der ikke kommer demonstranter over det hele. Og så har jeg også en madskål, som vi skal have. Den sætter vi hernede med. Bum, så er der masser, der kigger på, de sidder og spiser lige her. Ja tak,
Okay, så det dejler. Det regner en del, og jeg har ikke været herhenne og tjekke efter påfugle i noget tid, så lad os lige tage og kigge på det. Det er påfugle, påfugle, påfugle. Øj, dig der, du skal ud, ud, sådan der, bum bum. Åh, bare det var sådan lidt i virkeligheden, ikke også? Bare lige, pop, så er de væk. Åh, det tror jeg nogenlunde var det, men vi har et problem. Fordi der må slet ikke være så mange hænder her, så vidt jeg kan huske. Lad os lige prøve at tage og kigge på det. Hvis vi tager Zoopedia. Release to the wild, Zoopedia. Okay, så lad os se her. Hvor mange hænder må de være? De må være 4 hænder og op til 16 females. Okay, så lad os se, hvor mange er de så? De er i hvert fald 5, men jeg fandt lige en til det her. Blup, blup. Nu tror jeg faktisk kun, de har 4 hænder. 1, 2, 3, 4 hænder. Jeg tror, det her, det er hænderne. Mhm, og det her over, det er hunderne. De brune, det er hunderne. Okay. Vent, har vi ikke nogen, vi har ikke nogen hvide tilbage, kunne du gå det der? Nej, det er bare løgn. Okay, så hvad er det her? Zoo, habitat, cleanliness, many guest things, tickets are underpriced. Ja tak. Okay, så vi skal ligesom sætte prisen på vores tickets op. Det har jeg ventet på, de har sagt. Okay, så lad os se, hvad vi gerne sætte det til. 5. Ved du hvad, vi sætter den til 5. Og 4 for børn. Skal vi ikke gøre det? Bum, 4 for børn og 5 for voksne. Nice. Men gud og gud ender med det, så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med i dagens episode. Hvis I kunne lide dagens episode, så må I meget gerne smide et like. Vi vil gerne se mere på den her sprudlende zoologiske have. Så må I meget gerne skrive til mig nede i kommentarfeltet. Vi har i hvert fald rundet over 100.000 i finans. Bare ved sådan at chill og bygge og så videre. Vi er ved at opbygge en rigtig, rigtig god park. I hvert fald, jeg håber, I nød dagens episode. Som sagt, skriv til mig, hvis I ser mere. Smid like. Udover det, så husk at abonnere på kanalen for fremtidigt indhold. Og så vil jeg sige, at mit navn er Tonskjold. Det har været en kæmpe stor fornøjelse. Og ses næste gang. Bye!